Så er det i dag, vi skal på Kultur der Lurer, så følg med her i den her lange vlog. Ja, det er i dag, så vi ses. Den her gang også et nummer, vi ikke selv har skrevet. Det er et nummer, der hedder Turbo. Den går sådan her. På Kultur der Lurer 25. Det er Slotscaféen ude ved Kældersvej, og her kan man både få burger, sandwich og alt sådan noget. Og det koster 70 kroner, hvis I skal købe det næste år. De laver god mad her. Sig hej til min blog. Kultur der Lurer afholdes et hvert år. Jeg håber meget, I kommer næste år. Så kan I få en selfie af mig, hvis I har lyst. Så kom gerne og få en selfie næste år. Yes. Jeg er hernede nu. Så kom. Jeg vil til at runde den her gode klokke af, og så håber jeg ned klokken til nu. Giv et like, subscribe til min kanal. Ses i næste video.